Her har vi en Acer laptop, der har tendens til at skrue lyset på skærmen op til 100% lige pludselig på forskellige tidspunkter. Jeg starter den op nu ved at tænde for strøm til den. Tænde for laptopen. Den er lukket ned med 0% lys på skærmen. Eller ja, det er så skruet så langt ned, som man nu kan. Så er det nemt at se forskellen. Vi lukker lige på. Og lige nu er skærmen nede på 0% i lysstyrke, kan jeg se. Det er jo svært at se på videoen. Så må vi se, hvornår den skifter over til fuld lysstyrke. Jeg tror lige, vi prøver at lukke den ned igen. Hvorfor gør den det der? Luk computer. Slukker herovre. Får strømmen til. Hvad gør vi så? Vi prøver at tænde for strømmen til den igen og starte den op igen. Der var i hvert fald 0%, da den blev slukket. Så nu kører den 100%. Fuld skrue på lyset. Ja, det har jeg aldrig bedt om. Men jeg kan skrue ned for det igen. Og det kan man så gøre med jævne mellemrum. Pisse irriterende.